Hej alle sammen, og velkommen til min video på kanalen. I dag, der skal vi lave en Sprite Challenge. Det har vi gerne vil længe. Ja, og jeg tror ikke, at jeg kan bunde det hele, fordi nogle gange kan jeg godt lige holde en pause. Ja, det tror jeg heller ikke, jeg kan. Ja. Lad os bare starte. Lad os se, hvad der sker. Ja. Jeg håber virkelig ikke, at der kommer sådan en. Det kommer nok, men. Ja. Skål. Hvor meget tror du, man skal drikke? Hele. Det hele? Du har nærmest ikke drukket noget. Det er helt fyldt op. Okay, det virker. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan. Ja. Jeg har altså snart drukket den hele. Nå, ned med det. Jeg er færdig. Jeg tror i øjnene. Og du er næsten også færdig. Jeg synes ikke... Nej. Jeg synes ikke, der har været de der helt crazy... Så det kommer om lidt. Jeg får helt tår i øjnene. Jeg har det ikke som om, der kommer mere fra mig af. Men det kan da godt være. Det er kunstige bøvser. Det er kunstige bøvser. Ja, fordi hvis man gør det, og man har drikket noget, så kommer det op. Nå, jeg er lidt skuffet faktisk. Ja. Jeg synes ikke, der var så meget knald på. Nej, der var noget sjovt. Altså, Ja, vi grinede meget. Ja, jeg siger ikke, at det ikke var sjovt, men jeg synes ikke, der er kommet sådan nogle... Nej, jeg troede faktisk... Men det kan være, at den lige skal ligge og lure lidt. Ja. Jeg troede faktisk, at hvis jeg ville bunde den, jeg troede, at jeg ville kaste op. Det troede jeg. Det kan også være, at det kommer senere. Ja, det håber jeg ikke. Nej, det håber vi ikke. Det håber jeg virkelig ikke.
That's gonna be my nightmare. Skal vi sige, det var det? Jeg tror ikke, der kommer mere. Så god weekend. Ses! Peace!